den stadig ventede mere om natten. Hvis man den er udskyer, men det er jo magisk, så det kan ingen kontrollere. Nej, den stiger på det danske vejr, men vi stepper op. Nu kommer vi til en fællessang. Det er jo så vigtigt i vores dag. Altså, alle jer, der sidder, hvor mange gange har vi ikke hørt det der forfærdelige med, at vi, altså, der bliver sagt fællesskab hele tiden og række ud. Og det skulle så være fedt. Altså, fællesskab, det er bare fedt, bare fordi man siger fællesskab, ikke? Uanset hvad det er for et fællesskab. Og jeg ved heller ikke, om vi har et fællesskab her nu, men nu leger vi, at vi har et, og jeg rækker ud efter jer, ikke? Så er alt fedt. Og det er en sang, der har et omkvæd, der ikke har nogen ord, så derfor så tænker jeg, at jer, der måske har lidt svært med ord, I kan godt synge med på den her sang. Ja, Annika, i starten så havde jeg jo også nogle fordomme, og dem vil jeg gerne med på, fordi jeg synes, det er menneskelig natur. Og møde med koranafbrændere, hvad synes I så, man kan få ud af at indgå i en dialog med altså de her mennesker? Så